går du overvejer at købe en van, eller har en van, og måske bruger den som din personbil, og savner noget af det, man har i personbilen, så noget som baksensor både for og bag, så noget som digital bakspejl, et ordentligt bakkamera. Jamen i den her video kommer jeg til at vise jer, hvordan man kan opgradere sin van, også når man allerede har den, så det virkelig kommer til at fungere godt. Jeg ved godt, at næsten alle autocamper og alle vans, de har et bakkamera, og der er mange, der siger, jamen så kan vi jo uden problemer bakke ind på plads. Og det er jo en sandhed med modifikationer, fordi det der sker, det er, når man er inde i en by eller er inde i en skov, ligesom jeg er her, og det er mørkt, og det er tåget, og det regner, så kan man ikke bruge bakkamera til ret meget. Ligger der en stor sten her, så ser man den ikke i kameraet, og der har man virkelig brug for at få baksensor på. Og det er jo ikke noget problem, hvis den ikke er monteret fra fabrikken af. Vi kan sagtens eftermontere det, og det har vi gjort på den her. I kan se hernede i kofangeren, der er de bare lige sat på her. Det er selvfølgelig ikke med sensor inde i bilen, så at du kan se med afstand på et skærm. Men det er med den her bip-lyd, hvor den egentlig siger bip, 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 og så bip, når du stopper. Og det synes jeg er alt rigeligt. Jeg har det på min egen personbil, og på den ene bil har jeg, hvor man kan se det på skærmen, og den anden, den har jeg med lyd, og jeg synes faktisk, den med lyd, det er den, der fungerer bedst. Hvis man har fået monteret baksensor på, jamen så er vi jo et stykke hen ad vejen. Men hvis man tænker, jeg vil egentlig også gerne have det foran, så kan det også sagtens eftermonteres, og det har vi gjort her. Og det er klart, inde i tæt bytrafik, jamen, så giver det virkelig mening. For eksempel, hvis man skal parkere i en parkeringsbås og have de her sensorer foran. Der kommer en separat knap, man slår den til, når man bruger dem, og når man er færdig med at bruge dem, så slår man den fra igen. Det er klart, hvis man køber den helt store Peugeot-pakke eller den helt store Fiat-pakke, jamen så får man den jo både med sensor foran og bagpå, og man får den med det store skærm, hvor man kan se, hvad afstanden er. Men det er for det første en helt anden pris, og igen, hvis det var mig, så behøver jeg ikke skærmen, men det er klart, får man begge dele, så er det klart bedre. Det jeg anbefaler til alle vans, når man skal have et bakkamera på, det er, at man monterer det med det her dobbelte bakkamera. Som I kan se heroppe, så er der et kamera, der vender nedad, og der er nogle infrarøde lys. Det vil sige, når det er mørkt, og man skal til at bakke, at den lyser det op herom bagved, så man sagtens kan se det hele. Det kan selvfølgelig også være en god idé at montere et par ekstra baklygter nedenunder camperen, så vi får noget mere lys. Det vil også hjælpe en hel del, hvis man ikke skulle have baksensor på. Men ovenover det her kamera, der sidder der faktisk et kamera mere, og i stedet for at vende nedad, så vender det bagud. Og det bliver sådan en slags digital bakspejl, og det skal I prøve at se, når vi kommer ind, for der er virkelig lavet noget, der er rigtig fedt. Nu vil jeg lige prøve at vise, hvordan det virker ude i det her miljø, altså sådan et skovmiljø. Bagefter vil jeg prøve lige at køre hen i bymiljø, så I kan se, hvordan det virker med baksensor og igen med bakkameraet. Men herude, ja, det er egentlig bare at smide den i bakkameraet, og så går vi egentlig i gang med at bakke. Og det der sker, det er, at når jeg kommer tættere her på grenene nu her, nu kan I høre, nu begynder den at brokse, og man kan også se det tydeligt på skærmen. Og når jeg kommer helt tæt på nu siger den, jeg skal stoppe. Altså, jeg har det både på skærmen, og jeg har det med lyd, og det er sådan, jeg synes, det burde være. Nu var der jo et dobbelt bakkamera på den. En, der pegede nedad, det er den, I lige har set. Men det andet kamera, normalvis, så vil det være sådan, at hvis jeg trykker på en, der hedder cam hernede, hvis du nu kun vil have én skærm på den, så vil du kunne se bakkameraet, altså den, der vender bagud, så kan du bruge den her som digital bakspejl, det store skærm her. Men det, der kan være udfordringen, det er, at når jeg ligger og kører, så har jeg min Apple CarPlay til at køre her med Maps på, og der kan jeg jo ikke bruge den som bakspejl, når jeg ligger og kører. Så er det kun, når jeg kører i tæt bytrafik eller noget, så trykker jeg på den her, og så vipper kameraet op og vender bagud, og så har man en fin skærm her. Men der, hvor det bliver rigtig fedt, det er, hvis man køber sig en ekstra skærm. Og det har vi gjort her. Fordi det, der sker, nu trykker jeg lige her, og så vipper bakspejlet egentlig op her. Så i stedet for, at man har et digitalt bakspejl her, nu har jeg det her, og jeg har bakkameraet her, og jeg har det kamera, der peger bagud herop. Og nu har vi mere eller mindre det hele, fordi nu kan jeg ligge med min Maps og se bagud på den her måde. Og det, jeg synes, der er fedt, og det, I kommer til at se her, det er, når man ligger og kører. Normalvis så fungerer det jo meget godt med bakspejl heroppe, men jeg synes egentlig, det her, jeg vil ikke sige, det er bedre, minimum lige så godt. Det er lidt ligesom, hvis jeg har prøvet at køre med en bil med head-up display. Man har det hele i forruden, så når jeg kigger ud her, så har jeg stadigvæk fokus på bilerne bag ved mig, eller hvad der sker bag ved mig, i stedet for, at man skal til at fjerne hovedet opad. Det kan godt være, at det kan diskuteres, hvad der er bedst, men det her, det er i hvert fald rigtig, rigtig godt.
Jeg vil lige prøve herinde i byen og prøve at smide den i bakgear, så I kan se, der er lidt tydeligere her, fordi det er ikke grønt det hele. Så kan man bedre se, hvordan det fungerer. Jeg havde jo det her digitale bakspejl, der vender bagud. Det kan man ikke bruge ret meget, når man bakker. Men nu kan I se, nu smider jeg den i bakgear nu her, og nu er det virkelig, man får glæde af baksensorerne og kameraet. For de første her, nu kan I se tydeligt, hvordan jeg bakker ind i den her parkeringsbås. Og nu kommer vi tættere på, og nu kommer vi ind til den røde nu her. Og nu lige om lidt der, så siger den stop, og jeg holder helt præcis ved den røde. Altså, det er jo sådan her, jeg synes, det bør være. Jeg synes, det her med baksensoren og det her digitale bakspejl og det her dobbelte kamera, jeg synes virkelig noget af det, der vil gøre en stor forskel. Og jeg synes, det er rigtig fedt det her med, at man kan eftermontere det, at man ikke er noget, man skal beslutte sig for, inden man køber og finde ud af, om det er noget, man har brug for. Fordi det er meget, meget let at få eftermonteret. Det er klart, hvis man allerede er sikker på forhånd, jamen så tager at købe en camper, hvor den har det hele fra starten af. Men begge dele, det kan lade sig gøre. Og hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like. Og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på vores kanal.